Sociale medier. Lavet af Mads, Oscar og Jonas. Et medie er en tjeneste, som ikke går begge veje, når man kommer ud med noget. Det vil sige, at der ikke er mulighed for at kommentere på det, der bliver vist eller sagt i fjernsynet, radioen eller avisen. Et socialt medie er et sted, hvor alle har mulighed for at komme ud med noget eller kommentere på noget. Hver tredje teenager føler sig afhængig af sociale medier. Det viser undersøgelser, og det samme viste vores undersøgelse, som vi lavede her på skolen. Så vi sammenlignede vores undersøgelse med andre på nettet og fik det til at passe. Nogle unge oplever, at de udvikler fantomvibrationer, hvilket betyder, at de kan mærke, at telefonen vibrerer i lommen, selvom den ikke gør det. Det vil sige, at man har haft sin mobil i lommen rigtig tit, og hjernen og kroppen har vendt sig til, at der hele tiden er vibrationer fra mobilen. Derfor føler mange, især unge, at der kommer vibrationer fra bukselommen, selvom mobilen ikke vibrerer. Når man bliver afhængig af sociale medier, ligner det meget den afhængighed, som man ser hos alkohol- og stofmisbrugere. Det de sociale medier gør ved ens hjerne, når man får et like eller lignende på medierne, er, at de går ind og påvirker det område i hjernen, som indeholder følelser, opmærksomhed og beslutninger. Når man får et like på eksempelvis Facebook, er der en tilfredsstillende følelse ved det, og hjernen frigiver dopamin, også kendt som glædestof. Dopamin har en afhængighedsskabende effekt, og det er derfor, der er så mange, som er afhængige af sociale medier. Sociale medier har haft en utrolig udvikling de sidste 10 år. Blandt andet er Facebooks omsætning gået fra et underskud på 808 millioner til et overskud på 5,8 milliarder de sidste 9 år. Internetadgangen er også steget fra 82% til 95% i Danmark. Danskerne bruger i gennemsnit 45 minutter mere om dagen på de sociale medier, end de gjorde i 2008. Sociale medier er ikke kun afhængighed og isolering fra andre. Det er også en måde at komme i kontakt med andre. Man har altid sin mobil på sig, og derfor kan sociale medier hjælpe os med at være mere sociale. Vi deler underholdende videoer, billeder osv. Vi er også nemmere at kontakte, og det skaber et bedre fællesskab.